Jeg døde igen. Hej, Bortens. Vildt, hvor er det gode, mand. Velkommen til... Du dræber ind med det samme, altså det er helt vildt. Det er jo ikke engang sjovt. CSGO. Nej, CST. Nej, CSS. Hvad spiller vi? Ja, det går stadig lidt dårligt som de andre episoder. Men det skal nok ændre sig. Ja, det skal det i hvert fald. Fremtiden. In the future. Ej, hvad er han til løbe efter ham? Hvorfor tager han ikke sit forlængelse af sit kaliber på? Sam! Ja! Kigger du også på Rubin Minty med Ja, Stay? det er den eneste, man kan kigge. Det er den eneste, man kan kigge på. I er alle sammen døde, eller hvad? Ja. Det er sådan en. Ja! Yes! Det er vildt, det der. Det er vildt spillet. Fuck, det er godt. Jeg kan ikke lide de her baner. Kan vi ikke tage en anden bane? Nej, den er god. Nej, jeg havde det her baner. Det er så svært. Nu spiller vi lige den her, Vilas. Dust, det er, det er den fedeste. Okay, så spiller vi det. Hvis du bare lærer den at når først du lærer den at kende, så er den altså fed. Ja, man kan se på minimappet, hvor han er. Ja, det... Det er så sjovt med det dubstep. Ja, fuck, de vilde, der ser budpop. Okay, vi går bag, Vilas. Okay, jeg skal bare lige købe. Jeg har købt. Det har jeg også. Godt, kom. Hvor er du henne? Jeg er oppe i B. Hvor er du ved B? Fedt. Vi ser, hvad jeg vil. Vilas, du tager den anden. Det er bare en ven. Hvor er du henne, Angie? Jeg er i B. Godt, jeg er lige her. Jeg kommer. Nej, du holder... Jeg holder dark. Du holder det andet. Jeg holder dark. Okay, jeg holder det andet. Ja, der. Nej, det er det. Jeg tror ikke, de kommer fra dark. Og de kommer... fuck. De kommer derovre, hvor jeg stod. De kommer. Gør klar. De kommer. Ja, godt. Ja, fint. Godt, Angie. Skynd dig alt, hvad de kommer. Ja, lige præcis. Ja. Ej, pis. Jeg tror ikke, jeg kører budpop længere. Jeg tror, jeg kører AK eller sådan noget. Nå, der er ikke AK. Jeg tror, jeg bliver ved med bare at køre SMG, altså. Skal jeg prøve en SMG? Jeg prøver en SMG. Udstyr. Okay, nu prøver jeg noget vildt. Jeg tager en flashbang, og så prøver jeg den her 5-7, eller hvad den hedder. Okay, hvor er du henne, Angie? Jeg går i B, og jeg smoker dark. Nej, der er smoke i dark, hvor er du? Yes! Jeg glemte, det var en flashbang, så jeg flashede mig selv for vildt. Ja, men du har SMG, og... Det er en joke. Jeg har SMG. Kører bare ikke særlig godt for mig, altså. De her baner, de er så svære, fordi... Altså, vi er lige mange og sådan noget, men altså... Nej. Tapir. Hvor kommer den fra? Vi bliver ved med at gå dark, og du tager flash, jeg tager... shit, han får snipersigtet lige på sig. Du tager flash, jeg tager smoke i næste runde. Vi kan lige planlægge, mens vi døde, og så tager jeg... Jeg tager den der... Den som... Jeg tager den, som han har på sig. Den tager jeg på mig, okay. Og så... Den løber jeg tager SMG, så. Og du tager SMG, og så holder vi B. Og jeg tager dark, og du tager den anden. Du tager den anden vej der. Ja, skal vi gøre det? Og så tager du, jeg tager flash og almindelig, og du tager røg. Shit. Okay? Ja. Okay, gør dig klar til at trykke B. Like mine. Ved du hvad, jeg tror faktisk... Nej, jeg tager sniper, og så holder jeg dark. Tror jeg faktisk, det vil være en god idé. Godt, fint. Jeg er klar. Jeg er klar nu. Jamen, vi går op i... Måske det var en idé. Okay, jeg smoker dark. Godt. Og så du tager den anden vej, den som ikke er dark. Gør du det? Ja, jeg står her. Ja, jeg kan se dig. Okay, jeg holder dark. Jeg holder dark med en sniper. Godt, de er her nu. Bomben er blevet anbragt. Fuck. What, døde du? Nej, jeg døde ikke. Men så var der nogen, der skød. Der var nogen, der skød mig.
Hvor kommer de fra? Du skal heller ikke have sniper på dig, sgu da. Nej! Prøv at se, sniper, de er ikke særlig gode. Er der et eller andet sindssygt, som man kan trykke på en taste, og ens våben bliver totalt overloadet? Eller et eller andet, som vi bare har overset, eller hvad? Et eller andet, som man bare kan gøre, et eller andet, som man får makro på alle sine... På sin mus og alt muligt. Man overclocker hele sit grafikkort, så det kører smoother, eller et eller andet. Nej, det kunne faktisk være fedt. Okay, nu kører jeg... Nu kører jeg ham her. Okay, nu skal vi bare skynde os. Hjælp. Jeg ved jo godt, der kan sådan noget. Hallo, vi skal altid smoke der ved midt, fordi at ellers så sniper de os bare, når vi går forbi dørene. Nej, de er her! Hvordan fanden kan de komme så hurtigt? Nå, det er fordi de... Ved du godt, hvis du overlever runden... Fuck, jeg troede, jeg fik ham, fordi han... Vilas, hvis du overlever runden, ikke også, så... og du stadig har din våben, så beholder du de våben. Fuck, han det ved jeg godt. Han har ikke en det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Se til elimineret. De er vilde, ja. Jeg prøver den her. Jeg ved ikke rigtigt. Nej, jeg skal ikke have tunge. Pistoler. Udstyr. Jeg tager en røggranat. Jeg tager en smoke, og så går vi B. Han dør. Nej. Jeg skal aldrig tage min smoke på fra start, for det kan være, de kommer midt. Hvad kigger du på? Jeg kigger på Ruben Minji Mate. Han har en god gun på her. Ja, han har en af de gode. Det ligner meget en M16, men det er det bare ikke. Det kan da godt være, din M16. Jeg elsker M16. M16, det er bare til sådan nogle CT og sådan nogle de gode. Altså. Ja, tag ham. Tag de. Han skulle, altså når han tager det der kaliber på, eller hvad det nu er, så er det meget bedre beregnet til lang. Okay, vi rykker B igen. Vildt, vi har kun vundet 2 gange. Vi rykker B, og jeg tager bullpop med Nighthawk og en smoke. Jeg tager flashbang og tager du bullpop? Der var faktisk noget. Fuck. Flashy, der er flashy. Fandens, de tog os ud med granater. De tog os ud med granater. Ja. De er jo helt vilde terrorister, vi får bare høvl, mand. Ja, det er helt sindssygt. Nå. Men skal vi prøve at rykke B igen? Så prøver jeg så lige med en... Er der ikke autosniper? Er det en A? Det ligner sgu en AV, det her. Men jeg har ikke råd til det. Jeg prøver SMG. Jeg skal lige have en... Jeg smoke. Okay, jeg tager lige... Kom der. Kom. Den der. Nej, hvorfor skiftede jeg? Og der er ikke nogen herinde. Nej, jamen, jeg er død ved midt. De er totalt midt. Fuck. Okay, Mooner. Du har bomben, har du ikke? Vi har jo ikke bombe. Nå, nej, vi... Find the hole. Det er så... Hvad der siger, siger find the hole. Men, Vilas, du kan godt... Ja, tag imod. Okay, prøv at gå derop i hullet der. Skyd ham gennem hullet. Jeg har kun 10 liv tilbage, Ansi. Nå, okay, det kan jeg så ikke se. Men han kommer sikkert... Prøv at kigge derop, skråt op. Prøv at kigge derop, han kommer ud af det der hul deroppe, ja. Helt 100. Det er i hvert fald det oplagte for ham, for så har han... Bomben er blevet placeret. Han placerer den i A. Han placerer den i A. Du bliver nødt til at rykke af. Det var klogt af ham. Er der kun ham tilbage? Ja, der er kun... Nej, der er vildt mange tilbage. Nej, der er kun ham. Nej, der er 2 tilbage. Ja. Fuck, det var på 1 skud, så det bare... Okay, vi rykker... Skal vi ikke bare rykke SMG begge to? Jo. Og så rykker vi B.
Nej, jeg flashede. Jeg er blevet... Hvordan fanden endte jeg her? Jeg har lige smadret B. Ja, jeg er i B. Er du død, Vilas? Nej, men jeg er tæt på. Vilas, gå i B. Jeg er i B. Jeg står herovre. Er det dig? Ja, det er mig. Jeg har en rykkerne. Okay, jeg rykker lige dark for at tjekke. Okay, de er ikke i dark. De er i dark her. Jeg fik ham. Nej, jeg blev taget ud med en sniper. Nej, det var ikke en sniper, var det? Det tror jeg, det var. For der var lasersigte på den. Vilas, du skal ikke gå i dark. Jeg våger over dark. Ja, men du skal ikke gå igennem dark, fordi så bliver du snipet. Okay. De er der. Der kommer en her. Nej, ikke gå i dark. Den SMG, den er bare vild. Men jeg kan ikke, at vi var på T, så jeg kunne få den der kris et eller andet. Ej, vi er sådan rimelig lige. Okay, det er kun mig tilbage nu. Er det? Nej, det er det ikke. I er 4. I er 4 tilbage. Nå jo, for helvede, vi er 4. Vi er flere end dem. Ja, de er 3, så I har gode chancer. Men, bare bliv ved med at holde B. Bare bliv ved med at holde B. Vi lader os blive ved med at holde dark. Fordi de kan sagtens... Ja, de er der bag dig, du døde. Du døde. Nej. Var det ikke en? Nej, vi har 3 her, der Sorry. Så kan I bare se, hvor noob vi er. Jeg har set en masse YouTube med det, men jeg har aldrig rigtig spillet det sådan. Jeg tager lige den der på. Den USP! Jeg skulle ikke lige se, at du kunne få en USP. Nej, det er dem, jeg starter med. Ja, det ved jeg godt. Det er i CSGO, så hedder det en USP startgun, og der kan du bare ikke til den der A der. Fuck. Jeg synes ellers, det er meget fedt det der med, at du... What, det hele gik sindssygt hurtigt der. Tag ham, Vilas, du kan godt. Ej, kom igen. Fuck, han var. Yes, vi vandt! Gjorde vi? Ja. Counter-terrorister vandt, og det er også. Nej, det gider jeg ikke af. Jeg tager alle granater. Sorry faktisk, det der, det var ikke lige noget. Det klipper. Maskinpistol. Jeg har købt den her. Okay, det tager lige lidt tid for mig. Hvem er det, vi dør totalt af? Jeg dør ikke. Jamen, vi... Der er en sniper derovre. Der er sikkert... Jamen, der er en sniper derovre, helt 100. Jeg kan bare se en af vores... Bomben er blevet anbragt i A. Kom nu, okay, kom ind i A. Kom nu, nej, der sniper os, han er vild, ham der. Det er dig alene nu, Angie. Nej, men jeg er død. Der er The Unspected. Nej. Ja, han er i dobbeltdoor. Okay, jeg tager han får hen til A nu. Nej, der er to. Jeg tænkte lige, hvorfor gik han bare forbi ham? Men det var fordi, han stod der, han troede, han var. Okay, nu tager jeg fuld udstyr. Det gør jeg også. Kevlar, og så den første, den er god. Så tager jeg lige... Den her. Og jeg smoker dark, Smoker du dark? Okay, godt, så går jeg lige hen og skyder. Ej, det var dårligt smoket. Nej, det var det ikke, for så kommer de bare ud og er desorienteret. Og så kan vi plukke dem. Ja, okay, måske skulle jeg smoke lidt længere end. Vilas, du holder... Okay, det er kun os 2 mod alle, næsten. Ja. Godt, vi holder her. Vi kom. Bomben er blevet anbragt i A. Fuck, de kommer derhen. Angie, de kommer derhen. Ja, du dør. Jeg havde ikke en chance. Nej, de kom alle sammen. Jeg havde ikke en fucking chance. Flashbang. Og røggranat.
Godt, nu har jeg alle. De er vilde, de der terrorister. Nej. Det skal jeg sgu gøre før det der. Fik du ham? Nej, selvfølgelig, man skulle stå og tage bomber. Selvfølgelig kommer der bare en. Der kommer bare en SMG, mand. De er så irriterende SMG'er. Men der er Firefly. Det er den eneste. Åh ja. Nej, What? Han havde Dash, det er den eneste, der er i live nu. Nej, de er jo helt vilde. Det der, vi har vundet 3 gange, de har vundet 18 gange. Det er ikke engang sjovt længere. Ved du hvad, jeg tager til en eksplosiv. Nej, jeg gider det ikke. Det er så nederen, vi er bare så døde, vi har jo ikke en chance. Det var vel bare godt spil, det der. Dobbelt kill. Helt seriøst, tror du... Nej, altså... Helt seriøst, tror du spiller League of Legends? Ham der taler, han tror vi spiller LOL. Han tror vi spiller League of Legends. Dominating, double kill. Hvem legendary. Hvem taler egentlig? Ham der double kill. Angie, kan vi ikke prøve kan I ikke prøve at streame, altså på Twitch? Ej, så skal vi altså have nogle flere subs. Jeg har totalt flashet. Ellers så gider vi sgu ikke, så er der ikke noget ved det. Kommer de B? Jeg tror de kommer midt, men jeg tager B. Jeg har heller ikke særlig meget liv. Jeg smoker dark. Vilas, er du i B? Fuck, det var dårligt smoke. Er du i B, Vilas? Er du i B? Vilas, er du i B? Hallo, Vilas? Ja. Er du i B? Nej, jeg var i spawn, men altså. Er du død nu? Døde jeg lige. Han er her. Jeg tager ham bagfra. Det er jo helt crazy, ja. Fuck, man! Hvordan kan vi dø så hurtigt? Hvordan kan jeg tabe det der? Det er så bare for dårligt. Ja, Nighthawk. Nej, det gider jeg virkelig ikke, det her. Okay, hvis han havde taget Kæft, jeg vil gerne dem alle sammen ud med Nighthawk, så havde jeg fandme tudet. Rifler. Det er jo ikke engang længere sjovt, egentlig. Jo, det er sjovt. Vi skal bare tage os sammen. Vilas, er du her? Ja, jeg er ved B. Jeg er også B. Er du inde i dark? Du er i dark. Nej, du er her. Okay. Jeg beskytter dark. Jeg tager dark. Jeg har pull-pop. Bullpop her. Jeg har en sigte her. Okay, jeg sætter lige... Tager du den anden, egentlig? Nej, men jeg skal lige sætte kaliber på min USP, eller hvad det hedder. Jeg kalder det bare USP. Jeg tror hele tiden, at de er fjender. Så jeg plukker dem med. Nej, flash! Tilbage, retræte. Jeg fik ham. Skud med bokserne nede. Nej, flash, jeg flash. For helvede. Vilas, er du der? Ja. Godt. Jeg vil B. Er du B? Okay, de kommer ikke ved dark. De kommer ikke ved dark. Kommer de ved den anden? Det tror jeg er ikke sikker. Men det er fordi, der er en masse dernede. Prøv at gå derned, jeg tror de er plantet af. Ja, jeg vidste det. Bomben op. Du bliver nødt til at gå derned, Vilas. Det er ikke, du har ikke de bedste chancer med den der bullpop. Og de er 2 tilbage. Nej, han er deroppe. Sigt. Ja, det er godt. Klasse, Vilas. Okay, i 1 mod 1, hvor meget liv har du? Fuck, han kom bag. Ham der tapir, han er så vildt god med den SMG der. Den plads, han ligger ikke sådan vanvittigt højt. Vilas, vi tager B igen. Ja, jeg skal bare lige...
alle granater, man kan få. Oh shit, flash. Jeg flasher. For helvede, mand. Jeg havde first blood, fordi jeg døde den til den bad. Fuck, jeg døde. Er du stadig levende? Nej, jeg er død. Hvem kigger du på? Rumi, Minchi, Matei, ham der de dræbte inden. Ja. De dræbte den. Hvis I gerne vil vide, hvad jeg sidder og laver lige nu, så knækker jeg papirklips. Det skulle jeg så prøve. Og hvis I gerne vil vide, hvad jeg sidder og laver, så sidder jeg og træt. Eller træt af. Så sidder jeg og har lyst til cookies. Og du sidder under ned. Fuck dig. Ja, nej. Ej, for ja, nu har han ham. Det er altså ikke søndag. Nej, nu. Det der, det er vildt spillet. Hvis han får ham der, så... Fuck. What? Han er vild. Hvilken plads ligger han på? Ja, han ligger også øverst, men han er simpelthen god. Nej, så døde han. Ja, jeg tænkte også, wow, det var sgu da fra en sang. Sådan hvis det var den måde han døde, så han kræftede mærkeligt død. Jeg skal lige have en masse udstyr her. The Bull. Jeg smoker midt. Okay, vi holder alle sammen B. De går helt sikkert. De planter helt 100 i A sikkert. Oh shit. Hvem skyder? Hey Munar, hvor er du? Ja, han er B. Altså Munar, det hedder han kun fordi at han spiller på sin. Fordi jeg spiller på min storebrors account. Fordi jeg ikke gider selv at købe det. Ja, godt. Vilas, beskytter du lige, mens jeg tager kaliber på min USP. Sådan der. Fuck, det er dårligt. Smoke. Ja, smoke, undskyld. Fuck, det er dårligt. Det kan jeg virkelig ikke fatte. Okay, jeg går lige ind i dark, for jeg er ret sikker på, at de ikke kommer. Vi er kun så går jeg med. Jeg går med, så. Pis! Nej. Ja. Jeg fik... Du fik en af dem! Jeg fik begge to. Nej, fordi der står, at det ikke var dig, der fik den ene. Det var ham Bullpop, der står bag. Hvis der er spillet, altså, vi har sådan en chance. Vi har en chance. Jeg siger det, mens der er musik bare rundt, så det lyder lidt mere. Vi er jo lige så mange som dem, ikke? Vi skal bare tage os sammen. Nej, ikke Nighthawk. Pis. Okay, jeg går igen. Nej, jeg går B. Jeg smoker. Jeg fanger. Nej, hvordan kan han snipe mig gennem smoken? De er så vilde. Det må jeg sgu indrømme. Vilas, hvis du tager smoke på dig næste gang og smoker midt. Jeg tager... What? Det døde han sgu ikke af. Men de er jo helt vilde, det der. Ja. Men... Ja... Det... Men Vilas, det er altså sjovt nok. Synes du ikke, vi skal blive ved? Jo. Er du vild, jeg nakker? Det er sgu lige meget, hvilken rækkefølge I ser vores video, de her CSS i, fordi at vi skriver ikke episodenavne på. Ja, efter hinanden, bare bum, ikke? Vi skriver ikke episodenavn på. 30 seconds until the explosion. Det er også lidt lige meget, hvordan ser dem. Okay, det er så ikke ret, det er ikke League of Legends. Skal vi spille League of Legends? 20 seconds. League of Legends. Hvem siger du på? Jeg kigger på Firefly. Død han. Så kigger vi fra den anden der. Jeg kigger på Baron Samedi. Ja, gør vi begge to, fordi det. Ja. Yes. Nej. Yeah. Yes! Vi fik det. Fedt, mand. Fuck, hvor godt. Indtil gider du lige vente på mig. 2 sekunder. Jamen, jeg skal også lige have købt. Det skal jeg lige også. Jeg skal også lige sætte kaliber på min. Er du med, Vilas? Hvor er du henne? Okay, jeg smoker midt. Der er smoker midt. Jeg skal Jeg tror ikke, de kommer dark, så jeg går ind i dark nu. De kommer i dark, jo, det gør de. Tam. Kommer alt dark igen. Nej. Det gør mig så fucking sur. Det er flash, han har der. Ej, hvor han har pikket en... Okay, nu har han AK. Kunne de ikke bare have vundet, altså?
Hvordan kan vi vinde? Hvordan kan vi være? Hvem kigger du på? Jeg kigger på Ruby Minty Mate. Okay. Han har en AK, Vilas. Ja, det ved jeg godt. Så Kan jeg se. Ja, de er jo jeg skiftet. tror ikke... Altså, jeg tror faktisk, det er meget godt. Ja, jeg vidste det. Ja, så døde han. Monster. Fuck, jeg hader virkelig. Jeg hader a la carte til det syge. Nu tror jeg køber noget. Jeg tror jeg køber en anden stil faktisk. Jeg tror lidt, jeg køber en sjov stil nu. Går du ikke B? Går du ikke B? Shit! Fuck. Midt. Det er helt sindssygt. Ja, de er midt, de er midt. Man skal ikke gå ind i midt. Fuck. De kommer B, de kommer B! Om de beder dem, jeg er død. Hvem kigger du på? Jeg kigger på X-Law. Ham der ligger øverst. Det gør jeg også så. Fordi X-Law, han er altså ret god. Han ligger andenpladsen på hele matchen. Den førstepladsen på vores squad. Bomben er blevet anbragt, selvfølgelig. Nu skal vi bare have detoneret. Ja, tag dem. Hvis han får dem begge, så... godt. Hvis ham der er terroristen, han havde fået dem begge, så har det... Skal vi... 30 seconds until minions spawn. Hallo, tag de kaliber på! Angie, jeg skal stoppe nu. Okay. Men folk, hvis det også står nu, det har været nogle gode... For helvede, Laura. Hej, Angie. Jamen, Vilas, prøv at stoppe, Vilas. Det har været nogle gode episoder. Og Vilas, du skal lige være med til at sige hej. Og ja, vi ses, folkens. Hej. Hej.